Vi skal have lavet opgave 1,1, 1,2, 1,3 og 1,4. Det første er, at vi skal afsætte 4 punkter, og så bagefter skal vi tegne den firkant til de 4 punkter, det ligesom danner. Så skal vi afsætte et yderligere punkt, punkt 1, og så skal vi så spejlvende, eller vi skal dreje vores firkant rundt om E, så det giver sådan en flot mønster, som ses heroppe. Den mønster skal vi gerne komme frem til. Det gør vi ved at gå ind i vores program, der hedder GeoGebra. Den ligger der. Der har jeg afsat de første 4 punkter. Så vil jeg lige afsætte det sidste punkt 1, så jeg kan se, hvordan jeg har gjort. Det jeg har gjort, det er, at jeg har sat et helt tilfældigt punkt op ved den her om, ved at bare bruge funktionen punkt og sætte det ned. Og så herovre kan jeg så bestemme, hvis jeg dobbeltklik, kan jeg bestemme, hvor det skal være henne. Det skulle ligge i 2,02. Sådan vil jeg se, at punktet ikke over skal skulle rykke sig. Det var sådan noget plaster ned. Det har jeg gjort med alle de andre også. Nu går jeg op og vælger den, der hedder linjestykke. Og så tegner jeg min firkant, som jeg skal gøre. Det er også, som gør 1, 2 det her. Sådan. Nu har jeg så tegnet den firkant, og den skal så drejes rundt om vores punkt 1. Der har jeg heroppe under en, der hedder drej objekt om punkt med vinkler. Det jeg gør først, det er så, at jeg vælger mit objekt, der skal drejes rundt om. Det er det her objekt, der skal drejes rundt om. Det skal drejes rundt om det punkt 1. Og så skal jeg allerede lagt ind, det var 60 grader, den skulle drejes med, og det passer over. Jeg vælger medure, nemmer for mig i hvert fald, I kan vælge, hvad jeg har lyst. Medure rundt om, og så bliver den spejlet herovre. Det gentager vi sådan fra her igen. Vi skal bare huske, det er den nye fremkommende figur, vi ligesom skal have drejet med rundt. Det skal være sådan lidt præcis for at få den rigtige figur igen. Og så punktet skal drejes rundt om, det er stadig det punkt der, og det er stadig 60 grader, og så skal det være med ud igen. Det var det. Nu kan jeg se, at vores billede det er ikke stort, så vi går lige op en gang og her, hvor der står forstørre. Det vil vi ikke, vi vil gerne have fundet lidt sådan her, så det er nemmere at se. Sådan der. Det vil se den nye figur kommer frem igen. Vi går over og vælger den punkt igen, hvor det hedder drej om objekt. Vi vælger det objekt, vi gerne vil have drejet rundt. Det er det punkt, men det er det objekt. Vi vil gerne dreje rundt om 1 igen. Og det er med 60 grader med ud igen. Vi gør det en gang mere. Vi flytter lige en gang på vores billede. Flyt tegnet, vælger vi. Sådan der. Vi vil se hele vores figur, der er ved at fremkomme. Vi vælger igen. Det objekt der. Rundt om det punkt der. Og med 60 grader med ud. Sådan der. Der kan I se, der fik jeg ikke taget det hele med, så jeg ser lige Ctrl-Z. Ctrl-Z betyder så fortryd. Vi kan også godt lige redigere og gøre det samme. Den er bare lidt hurtigere. Nu må jeg lige være lidt mere præcis den her gang. Sådan der. Det er det, vi gerne vil have fået. Vi får den op, men det vil vi ikke have. Vi trykker lige den der. Så Ctrl-Z igen. Så kommer koden væk. Sådan der. Så er det meget præcis nu. Sådan der. Så vi får det rigtigt med. Rundt om punktet igen. Sådan der. 60 grader med ud. Så er der faktisk kun en gang til meningen. Sådan der. Og rundt om det igen. Med. Sådan. Så nu har vi så afsat vores første punkter A, B, C, D. Og punktet E også. Vi har lavet vores firkant. Vi har spejlet figuren med 60 grader rundt om punktet E. Og derved er der fremkommet